Velkommen til, hvad hedder det, til videoudgaven af det populære magasin Vi med Bæver. Det vi skal kigge på i dag, det er den bæver jeg har. Jeg har en bæver, op til flere bæver, men den største af dem jeg har, den har været ved at bygge en dæmning i dag. Vi kan lige tage et kig på, hvad hedder det, på selve dæmningen. Det bæver den har valgt at bygge, hvad hedder det, dæmning af, det er i europaller. Det er nye inden for det med bæver. Så det er egentlig ikke så funktionelt. Men det må du snakke med bæver om. Hvad hedder det med bæver om? Det kan jeg ikke tage ansvar for. Vi ser, den har bygget en terrasse herovre. Hvad hedder det? Også europaller. Det bliver med tiden bliver det noget omfattende. Og ja. Vi i næste uge er, hvad hedder det, vi med bæver. Der skal vi se lidt på, hvad hedder det, hvor fanden er han henne? Det er herovre. Der skal have bæver til at bygge, hvad hedder det, sådan en skillevæg af sådan nogle MDF-plader. Vi kan se, den er gået lidt i gang herovre nu. Så det glæder jeg til næste uge.